Sáng hay lâu. Hãy đáp. La hukam. In men all in. Cool. Di hell in time. There he boom. Der war in Gang im Mann auf die Kuh.
han er ikke mere. Det, jeg siger det godt. Det er let nok, det der. Ja, nu kan du huske det, ja. Ja. Så laver du bare sådan, så du siger Daniel igen. Nå, prøv næste linje, Daniel. Hvad står der der? Er det det? Ja. Hvad står? Men. Men.